Hej og velkommen tilbage til Krevit. Dejligt, du har lyst til at kigge ind forbi. Vi spiller Mudhunter Baby Challenge i dag, og jeg har skiftet et par senge ud her, sådan at de er lidt bedre, og jeg tænker, at vi skifter endnu flere senge ud, når det er sådan, at det er dem, der ligger i dem, de vågner, ikke mindst morens seng. Så er det sådan, at vi har fået en notifikation heroppe omkring Ivan, og det mener jeg helt sikkert, at det betyder, at så må vi godt gøre ham ældre, og jeg mener, det er sådan, det er stykket sammen. Så når moren hun kommer op, så tænker jeg, at vi skal have hende til at give en aldersovergang. Det mener jeg, hun kan gøre her. Og så skal hun selvfølgelig også have noget at spise og sådan noget. Sidste gang, der brugte vi rigtig, rigtig meget tid på færdigheder. I dag, der håber jeg, at vi kan få sendt de her børn i skole i løbet af det her afsnit, sådan at vi kan få gjort en masse børn ældre. Vi skal lige fokusere lidt på at få lavet nogle lektier færdige, tror jeg. Men så tror jeg altså, at der er basis for, at vi kan få nogle ældre. Her har vi jo altså, og det er jo det fede nu. Nu er der kommet den her random generator, og det betyder jo altså, at vi kan bestemme her, at han skal være uselvstændig. Og han skal ikke have noget af det der endnu. Så det er jo fint nok. Så er han blevet uselvstændig, og så er det sådan, det er. Og det er sjovt. Altså, de får alle sammen det der røde hår, men ellers er de meget, meget forskellige. Lad os lige kigge på Ivan og se, hvad han har brug for. Han har egentlig brug for noget energi. Nu har vi jo lige pludselig 3 tumlinge. Det har vi ikke rigtig prøvet før, så de kommer også til og skulle deles lidt om sengene. Men det er heldigvis sådan, at han godt lige kan få en seng på nuværende tidspunkt. Så det får han lige. Og moren, hun er fløtende. Hun er klar på ny baby. Og vi er også der, hvor vi har, sat 1 eller 2 mænd i stilling, så vidt jeg husker. Hvem er det her? Det er Daniel, der er kommet på besøg, vores bror. Men lad os lige prøve at se, Frede, har du lavet de ting, du skal rent færdighedsmæssigt? Det mener jeg altså, at han har, for han mangler for den der velvære op på niveau 3. Har han så til gengæld lavet sine lektier? Et eller andet må han da have lavet? Nej, det har han faktisk heller ikke. Hvad med hende her? Hun ligger og sover lige pt. Men hun skal vel også have lavet nogle lektier. Det kan godt være, at vi lige skal give hende lov til at se noget tv, når hun kommer op. Se fjernsynskanal, og skal hun ikke bare have lov at se noget komik? Plus 10, hvorfor? Nå, der var åbenbart et eller andet, hun gerne ville. Det var nok noget med at få noget sjov eller sådan noget. Hende her, hun har da seriøst brug for et toilet. Hvorfor sidder hun bare deroppe og spiller skak? Hun har jo nået den færdighed, hun skal have. Okay, vi havde faktisk sat hende til det. Det var bare sidste gang, så det havde jeg glemt. Han sover. Og lille drengen her, han gav sig også til at sove. Nu bliver det svært at holde forskel på alle de der rødhårede babyer. Hov, han er da helt vildt sulten, ham her. Vi skal da have sat noget mad ud til ham. Kan vi det? Eller ødelægger det helt totalt, de der ting fra moren? Nej, jeg tror godt, det kan gå. Så når han vågner, så skal han da have noget mad her. Skal han ikke bare have lov at stoppe med det samme? Og hun sidder stadigvæk her og træner på livet løs. Hvad var det nu, hun trænede? Var det... er hun også helt vildt sulten? Det tror jeg da faktisk, hun er. De er bare alle sammen helt vildt sultne. Det ser det faktisk ud til. Nu må vi lige lade ham der tage en tallerkenfuld først, og så kan hun få lov til det bagefter. Hvad siger vi så? Hun har faktisk niveau 3 i kommunikationen, men det er da ikke det, hun sidder og træner. Det skulle da gerne være fantasi, hun trænede. Det tror jeg også, det er. Så giver vi også lige hende en tallerkenfuld. Det har hun altså brug for, tænker jeg. Nej, du skal ikke lege i det. Du skal tage en tallerken. Ej, hvorfor vil hun kun lege i det? Det er da helt skørt. Hun er da så monstersulten, så skal hun da tage en portion. Bare være, altså nu har hun, det er jo hendes 10. børn, eller hvad hedder sådan noget. Det er barn nummer 11, vi skal have i gang om lidt, når vi skal lave en baby mere. Hvad var moren i gang med? Hun spiser, og så mangler hun altså også noget sjov, men hun mangler også noget hygiejne. Og det er noget med, at man altid skal skynde sig ud på badet, inden der kommer nogle andre. Og hende her skal vi lige have tjek på. Hun mangler noget energi, men jeg tror altså også lige, vi skal have kigget på hendes lektier. Lav ekstra opgave. Det gør hun altså lige, fordi vi vil rigtig, rigtig gerne have hende til at få nogle gode karakterer. Og så skynder jeg mig altså lige at skifte den her seng ud. Så fik jeg skiftet sengen ud, så nu har vi altså 3 af de her. Vi mangler bare en herre herovre, der skal vågne. Og så lavede jeg altså også lige en lille modernisering ind i morens soveværelse, fordi hun skulle altså også have en seng, der var rigtig, rigtig god at ligge i. Så det brugte jeg altså også lige en lille smule penge på. Og hun sidder vel stadigvæk og ser fjernsyn, moren, og det er vel egentlig godt nok.
Nej, det gør hun ikke engang. Hun er faktisk kun i bad. Nå ja, det var det der med, at vi lige tænkte, at det skulle hun skynde sig at gøre. Hun er meget, meget sulten. Jamen, hvorfor tager hun så ikke noget mad? Det er hun også ved. Han er bare super godt tilpas. Hvad kan vi egentlig... Hvad kan vi gøre for ham rent skillmæssigt? Han mangler noget fantasi og noget pottetræning og noget tænkning. Undrer mig egentlig, at han stadigvæk mangler fantasi. Men jeg tænker, han kan vel godt lige gå herud på potten, mens moren hun ligger der. Og så når han har gjort det, så kan han lave former. Og så kan han tegne med lama. Jeg ved ikke, om han når alle de her ting, men jeg tror faktisk godt, vi kan få ham toppet op. Nyt niveau. Henrik har opnået niveau 4 i bevægelse. Hold da op, han er noget af en fyr. Hold nu op, hun er både sulten og skal på toilettet, og hun er da bare helt ude af form, hende her. Hold nu op. Nu får hun taget noget mad, ikke? Jo. Og så har vi Ivan også her. Det er altså svært, når de der drenge er langhåret. Hvad vil han? Han vil kigge på. Jamen i virkeligheden, så skal han jo bare have lært sig nogle skills. Og spørgsmålet er, om moren ikke skal pottetræne ham. Men hun er jo godt nok lige ved at få sjov nu. Jeg tror altså alligevel, vi er nødt til at sige her. Lær at bruge potten. Og det er altså Ivan, hun skal lære at bruge potten. Fordi det er en virkelig vigtig færdighed, det der med, at de kan... At de kan bruge den der potte, og jeg tænker, når vi skal have 3 tumlinge på én gang, så er det da især vigtigt. Hvad er der galt med ham nu? Hvorfor vil han ikke nogen af de ting der? Er det ikke lidt underligt? Fik han brugt potten her? Gør på potten. Det håber jeg da, han kan, selvom moren også skal derud. Og Helene, hun braser bare derudad der. Hun tager noget at spise nu, ikke? Jo. Det gør hun simpelthen ikke. Skal vi have reset nogle af de her? Prøv lige, det tror jeg altså lige at gøre. Hun er ved at tage en tallerken. Hun har det altså også virkelig bare så dårligt, at man bare tænker, hjælp, hvad skal der næsten ske for hende, ikke? Jeg håber ikke, hun bliver fjernet hjemmefra. Jeg håber, at hun lige når at spise lidt, og så kan det godt være, hun... Det gider slet ikke an i køleskabet eller noget. Alt driller bare. Og det er muligvis, fordi det er fordavet. Betyder det i virkeligheden også, at det hun spiser er fordavet? Fordi det er selvfølgelig ikke nogen god idé. Prøv lige at vente. Vi er altså nødt til lige at få gjort noget ved hende. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad vi kan gøre ved hende. Hun er ved at lave i blæen nu i hvert fald. Det er for i hvert fald fjernet et af hendes behov. Og så tager vi lige noget salat ud her. Her. Sådan der. Og så ser vi lige tage en portion. Prøver vi lige at se, om ikke det kan gøre hende i bedre humør. Fordi denne her, den var fordavet, var den ikke det? Vi skal jo ikke have hende til at spise fordavet mad. Åh, ja. 3 tømlinge, det er måske lidt mere, end hvad jeg kan klare. Det er godt, jeg ikke skal lave den der 7 Toddler Challenge. Kan hun ikke nå det, eller hvad? Okay, hun prutter lige færdigt. Det er også fred værd med det. Altså, man kan heller ikke sidde og spise, mens man prutter jo. Det dur jo ikke. Hvad så med ham her? Han er også sulten. Så han skal egentlig også have en tallerken fuld. Sådan der. Og ham her, han er til gengæld. Han går rundt derude. Det er jo sådan set fint nok. Han skulle ind og sove. Skulle han ikke det? Jo, lad os lige give ham noget søvn. Jeg ved, om de så bare glitcher fuldstændig ud. Det kan også være, at det er på grund af det der med alderen, at jeg sådan modificerer ved det hele tiden. Lad os så lige se, om ikke hun får noget at spise nu. Fordi hvis bare hun gør det, så kan vi sætte hende til at sove bagefter. Ved du, jeg tror simpelthen, det kommer til at virke. Jeg tror, hun tager noget mad nu. Yay, det virker! Woohoo! Så er vi på den igen. Jo, hvad så med ham her? Han spiser også noget mad. Og så skulle vi lige have kigget igen på hans færdigheder. Han må da næsten have nået sin potte. Det har han også. Så han mangler fantasi, og han mangler tænkning. Yes, Axel han har det faktisk rigtig, rigtig skidt. Han er også sulten, så ham kunne vi også lige få til at tage en portion. Og så når han har gjort det, så må han hellere lave noget mere mad, fordi det får vi da seriøst brug for. Sådan der. Så har vi lige tid til at kigge på nogle af de andre igen. Hun har lagt sig til at sove derinde i den gode seng. Og jeg kan se, at jeg lige skal have købt en seng mere. Så, hvad skal hun ellers? Hun er faktisk træt, men jeg tænker, hun skal herind og sove i stedet for.
Og hende her, hun er sulten, så hende skal vi lige have til at tage en portion hernede. Og når hun har gjort det, så skal hun i virkeligheden også bare op og sove. Så er det et spørgsmål med ham her. Han skulle have gjort sine lektier færdige. Har han gjort det? Er han blevet færdig med dem? Det er han simpelthen. Så sætter vi ham lige til at lave noget yoga. Fordi det var en af de der færdigheder, han skulle have, for at vi kunne få ham videre. Så tror jeg da også, det er begyndt at gå igen. Er Helene gået i seng nu? Fordi så tror jeg virkelig, vi er på rette spor igen. Super. Okay, hun blev faktisk ikke engang rigtig mæt af det der med. Men det er altså sådan, det er. Og moren, hun skulle have noget sjov. Men det virker også, som om moren er en lille smule træt. Så det kan godt være, at vi lige skal have hende i seng også, op i hendes nye seng. Jeg synes, han er glad og godt tilfreds. Den kære Frede, men hvorfor gik han ikke i gang med noget velvære? Skulle han ikke lave noget yoga? Han skal nå op på niveau 3 i den færdighed, inden de skal i skole jo. Og han er kun på 66%. Åh, nu er der en lille fyr, der løber der. Prøv lige at se, hvor glad han er. Han skal bare ind til bamsen. Men jeg havde sådan set sagt til dig, at du skulle lave former. Gad du ikke det? Så. Fordi du har masser af det der kommunikation. Den har du nærmest snart op på, jeg ved ikke, en 4-5 stykker eller sådan noget. Nu skulle du gerne øve din tænkning. Det gør du også. Så er det sådan set bare det. Tænkning, og så skal du bagefter tegne med lægemagen. Så kan vi nemlig gøre dig ældre og sende dig i folkeskole. Så Helene, du skal have noget mere at spise. Der er ikke så meget andet at gøre. Er der mere her i? Nej, der er noget her. Tag en portion. Sådan der. Og skulle han ikke gå i gang med at lave noget mad, ham Axel? Er det fordi, der ikke er plads ude i køkkenet, eller hvad er der galt med ham? Eller har han rent faktisk lavet noget mad her? Han har lavet mad. Fedt. Og nu rydder han også op. Han er altså god at have her, Maxel. 3 tumlinge, det er godt nok sindssygt. Hvor meget yoga mangler han? Det er ikke så meget. Jeg tror på, at han kan lære det. Skal vi lige holde øje med ham herovre også, fordi han skal heller ikke have flere færdigheder end højst nødvendigt. Du mangler noget sjov, Helene. Lad os lige se på dine skills, om der er noget, der kan give dig sjov af det, du mangler. Det er det her, der er Helene, men det er måske slet ikke Helene, det her. Det er måske Ivan, okay. Jamen, du mangler jo lidt af det hele, Ivan. Så jeg tænker da bare, hvis vi siger her, tegn med lama til dig, så kan du få nogle af de skills der. Hun ligger og sover, men hun mangler stadigvæk en lille smule potte. Bevægelse, den er jeg ikke så bange for. Og så er det det der fantasi hos hende også, vi skal have op at køre. Yes, men Ivan, han går altså lige her ud og stiller tallerkenen. Så, hov, hov, hov. Kom han ikke op på den færdighed der? Fik han ikke nummer 3 af dem? Han har opnået niveau 3 i velvære, sådan der. Så gider vi i hvert fald ikke have ham til at træne velvære mere. Og det gør han så heller ikke. Men han spiser et stykke kage. Det må man vel også godt oven på sådan en velværeøvelse, må man ikke det? Okay, han er gået herind. Har han i virkeligheden fået lov til det, Henrik? Er det fordi, han blev færdig med den færdighed der, eller hvad? Det må man da håbe. Nej, det gjorde han faktisk ikke. 90%, han vil bare hellere tegne. Jeg ved, om det er, fordi han mangler noget mere sjov. Lige nu får han både tegning og kommunikation. Det er jo sådan set okay. Men vi skal ham til at have det der tænkning der. Det er altså lidt en svær færdighed. Nu tegner de begge to. Så ved jeg ikke, om de kommunikerer med hinanden også. Det gør de måske. Kommer du ud og gør potter rene? Det gør du. Og så skal du op i bad også. Fint nok. Nå, men nu er der jo ingen babyer, der skal passes. Så skal moren vel i virkeligheden have kigget på hendes sociale relationer. Lad os lige prøve at se. Ham har vi fået barn med. Ham har vi fået barn med. Har vi ikke fået barn med, fordi det er vores eget barn. Har vi fået barn med. Har vi fået barn med. Lasse har vi aldrig fået barn med. Men det er ham, der er så svært at få et romantisk forhold op til. Men ham her, Aaron, ham skal vi have ringet til. Markus Poulsen. Og så ham der er Rune der. Så når hun står op, så skal hun lige have ringet. Inviteret til at hænge ud her. Så får vi forhåbentlig Markus Poulsen og Lasse
og Aaron til at hænge ud her. Fordi jeg kan da godt se, der er der ikke lige en, der er gjort sådan fuldstændig klar til, at hun skal have baby med dem. Så det må være sådan her, vi gør det. Det er sådan søndag morgen, der kan man vel godt gøre lidt for at udvide sin horisont i forhold til mænd. Han laver det der iPad noget der. Men bliver han ikke snart færdig med det? Altså, jeg tænker, hvor meget manglede han lige på den færdighed der? Han er faktisk sulten igen. Bliver de ikke rimelig hurtigt sultne, de her tumlinger her? Eller er det bare mig, der synes, vi ikke laver andet end at give dem mad? Okay, Markus Pausen, han går simpelthen lige ud og laver noget yoga, efter han er kommet hen og besøger os. Det er vel fint nok. Du skal altså ikke læse bog nu, du. Du skal snakke med nogle af dine gæster. Kom, ham der er den anden, ikke? Arun, eller hvad? Jo, sådan her. Vi kan lige snakke lidt med ham her. Dels slader. Og virkelig bliver noget rødt hårdt i forhold til de der børn, hvis det er sådan, de kommer til at få en baby sammen. Og det håber jeg da. Fordi en ting er, at vi får alle de der børn til at flytte udenfor, men så skal vi jo virkelig have moren til at være klar til at få nogle babyer. Hold nu op, han er træt, ham her. Ham skal vi da lige have væk fra det der. Han er også trist. Han skal da bare ind og sove. Og Axel, han skal i virkeligheden også sove, men det kan han ikke lige nu. Han må lige tegne med lamaen, og så må han ind og hjælp til former. Det beder han så Axel om. Så i virkeligheden, så skal vi ikke have ham til at gøre det der. Åh, nu kommer ham den anden også. Er han også sådan en fitness freak, eller hvad? Okay, de er bare alle sammen mega meget på den der yoga-måtte der. Det er sådan nogle rigtig alternative typer, hun falder for nu her. Jo, men altså, det kan man da også. Hold nu op, det lyn der. Det er jo fuldstændig crazy. Jeg bliver sådan helt forskrækket, altså hvis der havde været cam på, så ville I virkelig have set mig hoppe i stolen. Fordi hold nu op, mand. Åh, hvad med ham der? Går han nu? Hey. Hvem er du, og hvorfor går du? Arun, hvorfor går du? Det er da dumt. Okay, han vil simpelthen bare ud og løbe en tur. Så må vi altså ringe til ham senere. Og så må vi satse på, det er ham her, der bliver vores næste baby daddy i stedet for. Hvad sker der med ham der? Lasse er her også. Ham skal vi altså også lige have snakket lidt med. Hvad sker der med ham her? Han kunne godt øve noget tankekort med ham her. Kunne han ikke det? Er det ikke noget med, at vi kan vælge noget tumling og omsorg? Sådan et eller andet med de der indekskort. Der! Det synes jeg, vi skal. Så håber jeg bare, at han er klar på det. Han er godt nok trist. Det er også fordi, han er lidt søvnig. Han skal nok i virkeligheden ind og sove. Nu bliver han lige trænet lidt i nogle indekskort. Og så må vi håbe, der er en af de andre børn, der står op. Ej, hvor er det vildt, det tordenvejr. Det er helt vildt. Hvis nu vi lige tager hende op, og så siger, at hun skal tage noget mad i stedet for. Åben. Ja. Kan hun nå derinde? Det ved jeg faktisk ikke, om hun kan. Sådan der. Og så siger vi lige, at hun skal spise noget salat. Og så smider vi Axel i seng i stedet for. Fordi han har brug for at sove her. Får han lige lov til at lære de der indekskort at kende? Det tror jeg altså vil være en god ting. Han skal også sove. Det gør han da også. Gør han ikke? Jo, han sover da helt fint. Så er det da bare moren, der skal tale videre med de der mænd der. Han sidder lige og læser lidt nu her, så hun kan lige tale lidt med Lasse. Spørg om, hvordan dagen går. Skal vi lige prøve lidt romantik med ham? Fordi vi har jo, altså vi har jo prøvet nogle gange, og det er aldrig rigtig gået med ham. Hun er bare hans ældste ven. Det er faktisk den første mand, hun overhovedet mødte, og det er ikke lykkedes for os endnu at komme til at score ham. Det er sådan lidt vildt, egentlig. Så engang er det Helene, der er så sulten. Så skal hun da ud og have noget mad. Hvorfor tog hun ikke det? Spis, for hulen. Du har ikke tid til at snakke med din søster. Du skal ud og spise. Så. Jeg synes, det er ligesom om maden den er ikke rigtig mætter mere. Det kan selvfølgelig være, det er, fordi det er Axel, der laver den. Og ikke moren. Hun laver måske i virkeligheden mad, der mætter mere. Det kan egentlig godt være, det er det, der er noget af issueet. Ej, alle de tumlinger. Jeg kan slet ikke finde ud af det. Er det tordenvejret, vedkommende vågner af, eller hvad?
Okay, de er simpelthen bange for tordenvejr, eller hvad? Nå, men så kan vi jo lige sætte hende her til at træne her. Lær at bruge potten, og det skal så være Ivans skot. Og så må hun lige stå op. Og moren er i gang med at tale med Lasse. Jeg ved ikke, hvordan han tager det der med, at vi prøver at flirte lidt med ham og sådan noget. Jeg er ikke lige sikker på, at han er vild med det. Der begynder at være lidt romantisk med Lasse. Prøv lige at vente her. Så kan det godt være, at vi alligevel lige skal gøre lidt mere ved det. Giv en kompliment for udseende. Nu prøver vi altså at køre lidt på med ham. Giv en romantisk gave, og han kan få nogle frø, kan han. Virkelig romantisk. Her er nogle frø. Lad os lige se, hvordan han tager det her. Om han lige vil have lidt romantik med hende. Det ville være udmærket, hvis han ville, synes jeg. Altså, det er jo heller ikke lige i dag, vi skal have lavet en baby, vel? Men altså, vi skal jo have gjort det på et eller andet tidspunkt. Kan hun kysse ham på hånden nu? Vil han have det? Vil han have det, eller bliver han helt off på den? Lad os lige se. Nej, det vil han ikke have. Okay, det er flot. Jeg tror altså ikke, Lasse bliver fyren for hende. Jeg tror det simpelthen ikke. Vi går lige tilbage til ham der, hvis han er der endnu. Det er egentlig sådan, det lyder også sådan helt som sådan et hinduistisk mantra. Det der navn, han har. Så er det derfor, han var så meget. Nå, okay, han er der simpelthen ikke mere. Jo, men så må vi heller lige give hende noget mad i stedet for. Gud, lad os lige kigge på de her babyer igen. Han har det rigtig, rigtig skidt. Han går i seng nu. Det tror jeg godt. Så må han bruge det i sengen i dag. Sådan må det altså være. Fordi han har den der potteskille der. Og han har den der, han har den der. Han skal faktisk bare lige have lidt fantasi. Og så kan vi faktisk gøre ham ældre. Hvordan ser det ud med Helenes skills? Det går altså stadig ikke for godt med hende. Hun er tæt på i dem alle sammen, men det er stadigvæk for meget til, at det sådan lige er noget, der kan gå. Og hvad sker der nu? Nu får hun alligevel en rose af ham. Jeg kan altså ikke rigtig finde ud af ham, Lasse, der. Er han bare håbløs romantiker, eller hvad er han? Det er faktisk sådan lige at holde styr på alt det her. Hendes potte, den tror jeg helt sikkert, hun får nu. Og så mangler hun noget kommunikation, og hun mangler noget fantasi. Fantasi, det er altså heller ikke ret meget. Hov, hvem er det, der går rundt derovre nu? Er det Axel igen? Hvorfor er han stået op? Det er så meget mærkeligt. Okay, han vil simpelthen ud på potten. Han er ikke sådan en, der brutter i sengen. Det er også fint nok. Det er også dejligt ansvarligt barn, men så skal han altså ind og sove. Okay, nu er han simpelthen også sulten igen så. Men han kan jo ikke det hele, altså. Han er nødt til at have noget søvn. Det skal han simpelthen, når han er færdig her. Ej, han har det simpelthen så dårligt, ham her. Jeg ved simpelthen snart ikke, om han ikke snart bliver fjernet fra hjemmet af. Altså, det er da sjældent, jeg har haft en tumling, der har det så dårligt. Og Helene, hun skal altså også have noget mad. Hvor mange procent er hun på i den der? Og hun skal også have noget søvn. Vi kommer virkelig til at mangle den seng der. Det er da helt vildt. Og mig som troede, at vi bare lige skulle have alle de her teenager sendt i skole, og så skulle vi lige have forfremmet dem og sådan noget. Men det er virkelig svært, det der, når de alle sammen er hjemme. Hun har klaret alt det, hun skal hende her. Hun har gennemført sine lektier. Han har gennemført sine lektier. Hun har gennemført sine lektier. Hvad med moren? Hun har brug for energi, og hun har brug for sjov, og hun har brug for at komme på toilettet og alt muligt. Det er simpelthen... Hvad er der galt med det her toilet? Det må hun lige reparere i første omgang. Og så må hun lige reparere heroppe også. Ej, det er da helt crazy, som alt er gået i stykker. Er det lynet? Tror I lynet, det kan slå ned, sådan tingene går i stykker på den måde? Ej, det kunne faktisk også være lidt interessant, hvis det kunne det. Jo, skal vi ikke bare give dig lov til at gå væk fra den her? Det tror jeg. Kan du egentlig tage en lur på sofaen? Det kan du godt. Så får du lige lov til det. Vi har ikke seng nok. Han skal virkelig også have noget mad, så ham skal vi også lige have op af sengen, så snart han lige har fået en lille bitte søvn, så han ikke er fuldstændig i det røde felt. Så sætter vi ham op, men ham her, han er vågen igen. Han skal også have mad. Jamen, fred er med det. De skal bare have mad alle sammen. Hele tiden. Hov, var der ikke mere tilbage nu? Ups, det var ikke lige så godt. Og han nåede måske lige at tage den sidste portion, det tror jeg faktisk, han gjorde. Prøv at tænk, hvis vi kan få alle de der tre teenager ud på én gang, så bliver huset bare sådan helt tomt igen.
Så kommer afsnittet til at køre hurtigt igen. Det er også det, når vi har så mange mennesker, så går det bare meget langsommere. Nå, Helene, nu er du også søvnig. Og i virkeligheden, så kan du godt komme ind i en seng herovre nu. Nej, det kunne du faktisk ikke. Okay, det er fordi, de sidder og spiser på deres senge, men det er lige meget. Du tager en lur her på sofaen. Okay, du er ikke engang mæt, selvom du har fået en hel tallerken fuld. Det er altså sådan lidt. Lad os lige se, om hende her, hun har fået læst sine lektier. Havde de ikke alle sammen? Det ved jeg. Hun laver lige en ekstra opgave. Og så er det altså også noget med, at de skal op i seng, fordi de skal i skole om et eller andet antal timer nu. Jeg tror, det er ude om 13 timer. Okay, hun kan faktisk ikke sove nok endnu. Så det er fint nok, hun lige laver en ekstra opgave. Så er han vågen her. Hvem er det, det er? Det er Ivan. Han er vågen. Men han trænger altså til at sove, så vi må lige have ham herind. Er for bange til at sove i en seng lige nu. Hvad gør vi så? Kan han også tage en lur her? Kan de sådan ligge to på sofaen? Ej, det kunne være godt, hvis han lige kan tage en lur derovre. Hvis de begge to kan det. Der kan jo reelt godt være plads til to tumlinger i en sofa, kan der ikke det? Ej, hvor er det cute. Det har jeg faktisk aldrig set før, hvis de gør det. Ej, jeg tror, han kan. Jeg tror simpelthen, han lige vipper rundt her. Ej, så ligger de på hver sit sæde. Nå, det er da Kodak moment. Helt vildt. Hold da op, nu er hun gal derinde. Hvorfor er hun så hissig? Han har lavet ekstra opgaver og alt det, han overhovedet kan, så han kan lige få lov til at rydde op, når han er færdig med at tisse. Og så skal du altså ud og have dit bad, unge dame. Sådan der. Du kan ikke stå og slå på bjørnen. Hvorfor er hun så anspændt? Åh, er det bare sådan en total teenage-ting. Nå, Axel, du skal altså ud og have lidt at spise også. Jamen, jeg ved det godt. Jeg ved godt, men du er både sulten og tørstig, og du trænger til at komme i bad og alt muligt. Det er helt skidt med dig. Og så skal han altså også have et bad. Det er der altså en eller anden, der skal give ham. Der er en eller anden, der skal give ham et bad. Sådan må det altså være. Men hvad nu, hvis vi satte hende til at give et bad? Giv et bad. Og så var det Axel. Nej, han hedder ikke Axel, han hedder Henrik. Jeg kalder ham bare hele tiden Axel. Jeg tror altså, det var Henrik, der virkelig, virkelig trængte til et bad. Har du spist, søde Henrik? Okay, så får hun ikke lov at give et bad lige nu. Kigger vi lige på ham her. Han har i hvert fald brug for at sove. Kan han ikke bare lige gå ind og sove her? Der. Og Helene. Hun har også brug for at sove. Det gør hun også. Og nu får hun givet ham det bad der. Fedt, fordi det trænger han virkelig, virkelig meget til. Og så må han altså spise bagefter. Lad os lige se, om det går for hende. Nå, mens regnen trummer på taget, så må jeg jo nok indrømme, at jeg har lovet jer alt muligt i forhold til det her afsnit. Vi skulle både have teenager, vi sendte ud hjemmefra, og tumlinge, der blev ældre og alt muligt. Men der blev altså ikke rigtigt til noget af det. Det har vist sig noget mere bøvlet, end jeg lige regnede med og få det her afsnit til at fungere. Men jeg håber, at I trods alt har nydt det. Selvom det her tordenvejr, det er vildt og voldsomt. Så håber jeg rigtig, rigtig meget, at I har nydt det. Og har lyst til at se med en anden gang. Fordi nu kan det da ikke gå galt næste gang. Kan det det? Vi må da have nogen, der på en eller anden måde skal forfremmes eller noget. Det kan da næsten ikke være anderledes. Kan det det? Jeg satser i hvert fald på det. Tak fordi I så med. Hej hej.